næste bak. Det vil sige en boldberøring på hver bak. Centerspilleren får to afleveringer hver gang. Sørg for at lægge fokus på at være i balance, når I slipper bolden, og sørg for at fokusere på mål. Kør! Og pause. De her, de er meget dygtige spillere, så det skal vi ikke bruge særlig meget krudt på. Prøv at se, om vi kan forfine det en lille bit smule. Jeg kunne godt tænke mig, at dem, der spiller på højre bak, venstre bak, løber en lille smule senere, men accelererer mere op. For jeg tror rigtig meget på, at hvis man accelererer ind i bolden, så virker ens pres mere troværdigt over for forsvarsspilleren. Og det drejer sig om her, det er at kunne aktivere forsvarsspilleren. Så løb lidt senere og kom med mere fart på. Centerspillerne, de må rigtig gerne prøve at se, om de ikke kan komme længere tilbage. Og så hver gang man kommer ind, virkelig lægge trussel på mål og slippe den hurtigt tilbage. Kører vi bare lige 30 sekunder mere. Kør! Modtager den stadigvæk for tæt på. Pause. Helt afgørende for at lægge et troværdigt pres her, det er, at ens fødder peger på mål, og ens fødder, de er i længderetningen, i vinkelret ind mod mål, så man er front mod mål. Og så skal man være rigtig, rigtig opmærksom på, at når jeg skal til at slippe bolden derind, så hjælper det ikke, at jeg sætter skulderen her og kigger på den, jeg skal aflevere til. Det kan godt være, at afleveringen den bliver god, men den dygtige forsvarsspiller, han har regnet ud, her der sker der ikke mere, og så bliver han bare inde, og så skaber vi ikke noget rum. Jeg vil gerne prøve at udvide den lidt ved at sætte en forsvarsbak ind i begge sider. Bare en og dække op på en toer i hver side. Smal toer her, og en smal toer der. Ellers så laver vi den samme øvelse, men hver gang bakken modtager bolden, går vi op og skråtstiller rigtigt. Markerer fysisk. Ikke lukker ned, men markerer fysisk og slipper bolden videre. Kør! Stop en gang. Jeg vil gerne have de to backs, hvis I fornemmer nu, at vi har en spiller, der mod forventning stadigvæk løber for tidligt ind, så snupper I bare bolden. Der er stadigvæk nogle af jer, som løber for tidligt, modtager bolden så tæt på, så hvis det var en kamp, så kan man stjæle bolden. I skal stadigvæk time jeres løb bedre. Kør! Kom igen. Og pause. To nye forsvarstoer og en forsvarsspiller midt i os. Allerede nu her er jeg ret sikker på, at der er mange af jer, der sidder deroppe, der begynder at tænke vores teori i går omkring skudafvikling ind i det her. Det med, hvordan man skulle få flow i de her ting. Det, jeg lægger mærke til meget lige nu, det er deres rytme og balance. Altså det med at være i balance, når man slipper bolden, med at man krydskoordinerer. Og der er ligevægt omkring, så hvis man får et skub, så er der altså store problemer med at få lagt den gode aflevering. Jeg skal også have en forsvarsspiller her. Det betyder ikke så meget, hvem det er. Bare en. Tiden løber. Så det betyder, hver gang, at vores centerspiller kommer på og henter bolden nu, så skal vi have lagt tryk herop forsvarsmæssigt også. Op og tryk, slip.
sørg for, at vi kommer tilbage, frem, op og tryk. Og så hold lidt mere afstand, når vi er højre hånd i center. Kør! Husk fodstillingen. Pause. Lige nøjagtigt den her del af det at kunne aflevere er noget af det, vi bruger meget, meget tid på lige nu, netop for at få lagt de rigtige pres. Vi er meget sikre på, at hvis man skal have et farligt grundspil, så ideelt set, og jeg understreger ideelt set, så hver gang, at man lægger et tryk på en bak, hvis ikke forsvarsspilleren kommer frem, så skal man hugge den ind. Ideelt set. Og skal man have muligheden for at være så farlig på sit afleveringsspil, at hvis han bliver nede, så skyder man. Og hvis han kommer op, så slipper vi den videre, for så har vi fået flyttet noget forsvar, der giver noget mere plads til de andre. At det bliver utrolig vigtigt. Prøv at give en opgave til forsvarsspillerne nu. Det er, at I skal vurdere for hver gang, at de lægger deres pres, hvor troværdigt er deres pres. Det vil sige, hvis der er en, som får bolden på det forkerte tidspunkt, gerne vil slippe den herude, så bliver du indsmalt. Nøjagtigt, som du selvfølgelig vil gøre, når du spiller kamp. Fordi så er der ikke nogen fare, og så gider vi ikke flytte os. Så man får forsvarsspillerne med, og de skal vurdere lidt på, hvad er det for et pres, der bliver lagt. Og samtidig så får angrebsspillerne kontant afregning på, om den forsvarsspiller, der er herinde, tror, at de vil lave noget. Så kan vi arbejde lidt, hvor begge spillere de kan få lidt, hvad kan man sige, eftertanke eller noget refleksion over deres spil. Kør! Lad mig lige få en målmand ind hurtigt. Målmand ind hurtigt. Og det er med license to shoot. Så hvis I nu synes forsvarsspilleren ikke gør sit arbejde ordentligt, så hugger man den ind. Så hugger man den ind. Ellers skal man ikke skyde. Ja, lidt mere afstand. Godt dækket. Sidste tur.